Godmorgen vennerne, her fra Ljubljana. Nu hælder vi lige den her i halsen, og så begynder vi altså at trisse ned mod stationen her om kvarter 20 minutter. Så ses på toget! Vi står på stationen i Ljubljana. Vi kan ikke finde vores afgang på skærmen her. Og de havde egentlig også ændret den til at starte med, men de havde ændret den til at skulle køre tidligere end normalt. Men den står bare ikke på skærmen på det tidspunkt, de så sagde, at den skulle køre. Nej, der er ikke rigtig andre. Er der ikke andre afgange? Jo, som tager enten 9 timer eller 13 timer. Ja, det er først i eftermiddag. Der er nogle svømmer. What do we do? Er der et fly? Nu vil jeg bare se, hvad det koster til en taxa. En taxa til Rijeka. Jamen, hvad er alternativet? Et fly. Tror du ikke, det koster lige så meget som en taxa? Jeg tror ikke, man kan finde en taxa, der gider køre en hele vejen til... Ja, den er værd at søge. Ja, vi har heller ikke fået noget morgenmad. Udover kaffe. Fuck, hvor er det irriterende, det her lort. Philip har kigget, om der var nogle taxaer, der kunne køre til Rijeka, som tager 3 timer med tog. Men det tager altså 1,5 time at køre til det. Så det går 1,5 time at køre? Ja. Altså hvis vi selv kunne leje en bil, og så køre så gør vi derhen, bare det. Og så sætte bilen der. Der er ikke så meget at gøre, man kan godt ærge sig over, at vi ikke så bare tog afsted tidligere, men man kan ikke regne med sådan noget her alligevel. Den skulle komme 38, og den kørte 17. Det er alligevel ok lang tid før. Der er også en bus, den tager 2 timer og 15 minutter, det er en flexbus. 2 timer og 15? Ja. Det var da ikke så lang tid. Nej. Altså det kan vi også godt. Jeg ved godt, du kan med køre selv. Men man kan sige, at hvis ikke vi kan det, så må vi booke den her flexbus. Så må vi tage bussen. Den er også billig. Det koster 108 kroner per person. Ja. Men uanset hvad, så skal vi finde et sted at få noget morgenmad. Lillemor, hun er ved at gå til. Vi spørger Hertz. Is it possible to rent a car here and leave it in Rijeka? Rijeka, no, Rijeka is no office. Okay. Thank you anyway. Yes, thank you. No more Hertz office. Jo. Så må vi skulle tage bussen. Sådan er det. Vi kan ikke tage, vi lejer ikke en bil. Så tager vi flexbussen. Kan vi spise her? Jo, det kan vi godt. Har de morgenmad? Nå, vi har fundet en løsning. Vi kunne jo ikke få lov at lege en bil der, jo det kunne vi godt, men vi kunne ikke få lov at efterlade den i Rijeka. Deres tætteste kontor, hvor man kunne efterlade dem, det var sådan 2 timer væk i bilen også. Men der var heldigvis en flexbus, der kører, og der var heldigvis ikke så mange mere ombord, så vi har fået de fede pladser foran. Men nu sidder vi lige her og får noget morgenmad. Vi skal lige brænde tiden af. Bussen kører først her kl. 11.20, og klokken den er kun 9:15. Okay, vi kom med bussen, selvom vi var bange for, at vi var gået forkert, men den kom heldigvis kørende lige, som vi var ved at give op. Og vi har fået pladser, første række. Så nu skal vi bare lige sidde her i 2 timer i kvarter, og så er vi i Kroatien. 6. Hvor er vi nu? Hvad er der sket? Vi er i Kroatien! I Rijeka. Og vi kan ikke tjekke ind endnu, så vi har lige sat vores tasker, og så får vi en WhatsApp-besked, når vi må tjekke ind. Der er jo faktisk en halvmarathon den 18. i byen her. Du løb en halvmarathon. Du kan godt finde på det. Ja, det melder vi lige tilbage med. Det skal vi lige se, om vi kan nå at træne op til her i løbet af de næste 3 dage. Så det finder vi ud af. Farvel! Little room tour. Ja, fandme fint. Det er meget fint. En altan. Det er sgu meget lækkert. Fordi jeg vil gerne have begge de her døre åbnet. En meget lille sofa eller en meget bred lænestol. Og et køkken. Og det bliver så fedt, fordi vi har lige siddet og regnet sammen, hvor mange penge vi egentlig har brugt på mad. Og det er mange penge. Så nu skal vi selv i gang med at lave noget mad. Køkkenet smage. Det ser virkelig flot ud. Det er lige sådan et sted, hvor en narkomaner hænger ud af. Koldt, men man kan godt få bade i det. Det var beskidt. Ej. Jeg prøver at se, hvor beskidt det er. Ja, der er lidt meget skrald. Ja, det er godt nok ærgerligt. Ja, så må vi prøve, hvis vi leger en bil, så må vi prøve at køre et andet sted. Ja, det ser vi på, men det kunne være fedt at køre lidt mere sydpå. Ja. Hvad så, skat? Hvad så? Fortæl dem det. Sig det så. At du lige har båret alle de der poser hjem. Yep. Og bordpladen ikke sidder særlig godt fast. Jeg tror, den er sat sammen med dobbeltklippen. Ja, det var den. Ikke mere. Det første, der skete også, da vi kom, det var, at
Jeg skulle lige vifte gardinet fra herover, og så faldt hele gardinstangen ned. Indsæt video. Indsæt video. Vi kommer her. Yes! Nej! Og ja, nu det her bord også lige gået det fanden. Men vi har fået handlet af, og nu har vi lige vadet i 5 kilometer eller sådan noget. Men skidt nu med det. Nu er det aften, og nu skal vi lave mad, og så skal vi slappe af, og så skal vi i seng. Farvel! Hvad er det? Nå ja. Det er gris. Du sidder gris. Det er ikke børnevenligt i hvert Du fald. sidder gris. Okay, godmorgen. Vi er på vej hen til Enterprise, hvor vi har lejet en bil. Så vi har købt en masse snacks. Det har vi ikke. Vi har ikke købt en eneste snack, mener jeg. Vi har købt én snack hver. Vi har købt en chokoladevarer, og så har vi bare købt drikkevarer. Men det er vigtigt at holde sig hydreret. Hej hej. Hej mor. På vej ud til Krikbyen. Hvad synes du om bilen, skat? Altså, det er jo en Suzuki. Det er jo lidt noget plastikagtigt, men det er fint. Den gør det, den skal. Den kører så fint. Men vi har den jo i 2 dage. 2 dage, hvor vi skal køre land og rige tyndt i denne luksusflyder. Nå, der er vi taget til den, og vi var taget til den populæreste strand, men det stormer simpelthen for meget dernede til, at man hverken kan ligge der eller bade der eller noget som helst. Ja, så nu går vi bare lidt rundt hernede, og der virker mest af alt som en spøgelsesby. Tell me. Vi er landet på en anden strand. Punat. Ja. Punat strand. Den prøver vi lige at tjekke ud. Vi er kommet ud på en sten. Vi vandrede igennem klippevand. Alt det her klippevand. Alt det her, vi vandrede igennem. Fuldstændig sindssygt. Det var lidt en crazy tur, men der er fandme lækkert ude af vandet, det er pissekoldt. Vi har vores egen lille pool her. Vi har vores egen lille jacuzzi. Ja, derovre der er de i gang med at bygge et eller andet, dem gider vi ikke kigge på. Jeg var lige i poolen. Man skal lige vende sig til det. 3, 2, 1. Vi kom sgu under. Altså mit underliv er ligesom blevet følelsesløst nu. Så det er som om det bliver bedre og bedre. Men har I lige set hvor klart vandet er, og hvor lækkert det var. Det er sådan en, det føles lidt som sådan en kombination af Maldiverne og Nordpol. Men nu skal vi videre og se om vi kan finde en strand mere heroppe på den ø her. Den ser så flot ud. Det kan vi godt lide sådan noget. Der er også en lille strand dernede. Bip bip. We made it to Sala Beach. Det var en lidt sketchy tur hen, men virkelig, virkelig flot heroppe i klipperne. Så nu går vi derned og ser, om den er lige så god som vores lille klippe. Vi fandt stranden. Har egentlig også super lækkert at vindstille her. Har ikke et øje, så det er helt perfekt. Vi har den helt for os selv. 10 ud af 10 herfra indtil videre. Det er stenstrand. Der er sten overalt. Men det vidste vi godt, så det tæller ikke ned. Philip er lige ved at parkere. Kan vi ned og se en ny strand. Der står det en Secret Beach. Jeg tror ikke, den er særlig secret. Og vi fandt i hvert fald ud af, hvorfor det hedder Secret. Fordi man kommer gående her. Jeg skal lige vise jer. Kommer gående her. Så kommer bare her til og så slutter havneområdet bare her. Men nej, så kommer man her. Ui, hvad var det? En lille indgang. Så kommer den her vej. Beklager, det blæser lidt. Så kommer man igennem her. Ned igennem her. Og rundt her. Hvem har vi der? Det er jo lillemor. Hun er gået på stenjagt. Men ja, så kommer man simpelthen herop. Så det er et meget fedt spot. Der er selvfølgelig ikke noget sol om, fordi vi kommer lidt sent på dagen, så al solen er ligesom taget hjem. Det er en lille hidden gem. Så ja, over and out herfra. Farvel! Jeg siger bare til mig, at vi livestreamer, mens vi spiser, det gør vi altid. Du er så god til at tage billeder. Hun sagde lige, at jeg var god til at tage billeder. Det er fordi, at jeg er jo egentlig mest med på den her ferie som kameramand. Det er min primære funktion. Ja, perfekt.
Så er det sgu du. Nej, han ryddede lige hele bordet for, at den kunne være der. Det skal fejre. Enjoy and good appetite. Please, if you need something, let me know. Thank you. Så kom der sgu foder. Prøv lige at se den her. Så vi spiser nu. Farvel. Så tror jeg vist ikke, at vi kan indeholde meget mere mad. Vi behøver ikke engang bilen hjem, vi kan bare rulle. Nu vender vi næsten hjemme imod IKEA igen. Hold kæft, hvor er jeg mæt, mand. Det er sgu da helt sindssygt. Jeg har aldrig spist så meget kød i mit liv. Nej, der var fandme meget på den platte. Ikke nogen snacks i aften. Rolig nu. Så meget mad var der heller ikke. Så ja, nu kører vi hjem af. Om ikke andet, så tak for i dag. Måske vi ses senere, måske ikke. Farvel. Farvel.